i det samme. Mens andre børn holder fri i vinterferien, er veninderne Frederikke og Malou gået i lære som pirataspiranter på Tøjhusmuseet Sørøverskole i København. Og en ting glæder pigerne sig ekstra meget til. Så kan man også drikke noget, hvis man aldrig har drikket det. Og så glæder jeg mig også til at spise maden. Museumsinspektør Ida Christine Jørgensen mener, at kombinationen af læring og leg er grunden til, at Sørøverskolen er et hit blandt børnene. Det er et meget taknemmeligt emne, men der er også stor faglighed omkring pirater. Det er meget aktuelt. Vi har pirater i dag. Og så er det jo sådan set nogle historiske personer, vi lærer børnene om. Så den kombination er rigtig, rigtig god. Forsker i psykologi på Københavns Universitet, Pernille Hvid, mener, at initiativer som dette i høj grad gavner børns udvikling og forestillingsevne. Sørøverlejen, det kan måske virke ligegyldig eller unødig, men set fra et udviklingsstandpunkt, så er det super vigtigt, fordi lege er sådan en overgangstænkning, kan man sige, mellem det meget konkrete og det forestillede. Pernille Hvid er glad for, at vi ser flere og flere af denne slags initiativer. Det er bare altid, det kan vi ikke få nok af. Sørøverskolen falder i god jord hos Frederikke og Malou, der synes, det er sjovt at bruge deres ferie som pirataspiranter. Ja, det er sjovt at være derhjemme og kede sig. Og så er det sjovt at lære noget om pirater, i stedet for at være derhjemme og ligge på sofaen. Flere steder rundt om i København findes der i ferierne kulturelle tilbud i børnehøjde. Det er til glæde for både børn og voksne. Frederikkes mor er ligesom pigerne begejstret for Sørøverskolen, og mener, at det både har været en sjov og lærer i dag. Vi har været her i flere timer, så jeg synes, det er fantastisk, at man kan få noget faglig viden implementeret ind i, at man holder vinterferie.